Mit navn er Flaming Torpedo, Danmarks nye superhelt. Flaming Torpedo. Ene sted, andet sted, over det hele. Jeg laver den her video for at gøre alle jer derude klar over, hvem jeg er. Vise, hvad jeg kan, og stå frem som det gode eksempel. Ved du hvad? Jeg kan teste dig så meget, at du ikke kan gå nogensinde i hele dit liv. Så er jeg klar. Skurke, pas hellere på. Hvad laver du? Nej! Hvad vil du? Damen ønsker ikke dit selskab. Hold nu kæft, man. Skrid med dig. Hallo, jeg sagde, du skulle skride, ikke? Tak. Tada!